dag, så spiller vi Snowman Simulator. Yay. Et rigtig fedt spil, faktisk. Hvis du ikke har prøvet det, så synes jeg faktisk, du burde gå ind og prøve at spille det. Det er ret grinerende spil, vil jeg selv sige. Det vil jeg også. Og så jeg håber, I vil give like eller følge os. Så når vi rammer 1000 følgere, så enten så skal vi lave face reveal, eller vi skal lave vores egen merch. Ja. Eller, hvis vi skal lave noget endnu vildere, vores lærer kender Søndergaard og Vendel LOL, fordi han har selv været professionel LOL-spiller, så han kender dem. Så hvis det er, at I virkelig gerne vil, så kan vi prøve at spørge ham om vi kan få Søndergaard eller Vendel med på en live. Han kender faktisk også Sigge fra Ultra Gaming. Han kender også Sigge fra Ultra Gaming. Så hvis det er, så hvis vi kan prøve at få tækket ham til at en af dem kan være med på liven. Eller live, når vi er på live. Og så er der link til 2 TikTok-kanaler nede i bioen. Det er min og min vens. Til TikTok og til min vens Twitch. Så ja, det må jeg også godt gå ned og tjekke ud. Ja. Og når vi rammer 500 subscribers, så er det vi laver en Bison-video midt i timen. Når vi rammer 2000, laver vi en med unge. Ja. Så vores lærerssektioner. Og se om de bliver sure på, at vi går på unge tv i timen. Altså, jeg tror lidt, de bliver lidt sure, men altså, hvad gør man ikke for følgere? Ja. Lad os se her, hvor han er. Jeg har fundet noget godt her. Du kan jo også, hvis du vil, så kan du også skrive noget i kommentarfeltet, så kan jeg læse det. I kan også være med i en video eller sådan noget, hvis I bare skal være username. Ja. Og jeg er i gang med også her at fylde min backpack op, så jeg kan rebirth og få flere mønter. Det er et rigtig grinerende spil faktisk, når du lærer det at kende. Der blev det sgu nat. Ja. Det må man sige. Abdi. Og vores lærere, de bliver altså fucking sure på os, når vi siger Abdi. Så ja. Selvom vi ligger og siger det i klassen. Ja, de bliver faktisk lidt sure på os. Hvis I er med i Abdi Gang, så skriv gang i kommentarerne. Abdi Gang. Abdi the gang gang. Abdi the gang gang. Abdi the gang gang. Abdi the gang gang. Abdi the gang. Og hvis I giver os noget i nogle spil, så siger jeg bare til jer. Og hvis I har nogle spil, vi vil have, eller hvis I vil spille, eller... Pet Simulator spiller jeg rigtig meget. Så det vil jeg sgu godt have noget i, hvis der er nogen af jer, der har det her. Jeg spiller Beastmom, så I kan godt give mig dark i, hvis I vil. Så er den bedre. Ja, så I kan, vi spiller lidt forskellige. Steel og Brainrot spiller vi begge, så der kunne vi også godt tænke os ting i, hvis I har noget. Men ellers, I behøver selvfølgelig ikke. Det er kun, hvis I vil. Men vi elsker ellers at tvinge små børn til det. Du gør. Ej, vi skal nok være søde med jeres babyer. Nå, lad os se her. Vi kan også godt lave nogle PvP. Det kan vi også godt. Eller vi kan prøve at sige min mor. Vi kan prøve at se med 17 instruktioner, når vi filmer dem. Ja. Når vi får 50 følgere. Så filmer vi hans søster, og de bliver altid fucking sure. Yep. Selvom de filmer også hele tiden. Og så får vi dem også til at drikke citronsaft. Ja, skal vi gøre det? Ja. Jeg ser vi bare det for en video. Så er det så sjovt. Og får vi forhåbentlig ikke så meget skæld ud. Selvom det gør vi nok, men altså. Vi håber lidt. Vi får sådan noget.
Ja. Så skal lige hurtigt herop. Ellers er den her kogt. Ui, du kan købe den bedste. Anden bedste. Var den god, den der? Fint, der er 15% chance på den. Nice. Kig. Birthday. Wow. Ja, jeg finder det er den dårligste, jeg har. Fuck. Altså, jeg har kun 600.000. Men fanden har du egentlig fået så meget Hvad er det kun 600.000 med? penge? Når de der sølvnader? Ja. Nå. Jamen, jeg skal i hvert fald lige have den på, føler. Ja, de andre tror jeg sgu godt, jeg kan få nogle af. Wow, meget for lige her. Fuck, det kommer til at tage lang tid at få det her op. Hvor meget får jeg hver gang? Jeg har 3 millioner, den der. Jeg har 393.000. Ja, hvad kan vi... hvad skal jeg købe? Men vi går live på 1000 subscribers. Og det er også der, hvor man først går live. Ja. Hvorfor er det altid, jeg kan finde nogle af de der ting? Og så skal vi sgu nok købe nogle æg her. Var det med i? Hvad? Var det med i? Nej. Så ser vi sådan. Ja. Vi har 400.000 for det her æg. Please up det. Please up det. Ej, så får jeg en Mia også. Der var 15% for effekten. Jeg var heldig faktisk. Yes. Hvorfor koster det 20 millioner for at opgradere den her? Se. Se. Hvad? Lige her. 20 millioner. Den her, vi skal ud. Og Vi kan også prøve Fortnite Rocket League og sådan noget, hvis det er. okay, jeg har 40.000. Af luksusen op, lad os se. Jeg køber sgu også lige sådan en her også. Fordi det her lige lyst, det kan jeg godt nok. Jeg er snart fuld. Space. Dejligt. Jeg er fuld backpack. Nice. Der er sgu ikke noget space her, du. Det er bare ren tal. No, den der portal, den er lukket igen. Nå, jeg tænker, det var det for måske den her video mindre. Skal vi spille noget andet i næste video, så skriv det i kommentarfeltet. Og ellers tror jeg, vi slutter af nu, gør vi ikke? Ja, det kan være. Ses. Okay, vi ses.